Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Oakfield Farm. I dagens episode skal jeg jo om at have fat i Niels Hansons Mads Færgesen med sprøjten på. Den gjorde jeg jo klar lige inden middag, og jeg har lige været inde og fået mig en klap sammen mad, og så skal vi jo i gang med dagens markarbejde, som består i at få gødet den her kæmpe, kæmpe mark, vi har liggende lige her uden for gården, så den kan komme til at give et vældig højt afkast, så vi kan få en masse penge i kasse. Det er i hvert fald plan, at det skal jeg nå i dag. Og jeg kommer nok til at skal hente noget mere flydende gødning. Fordi marken den er lige lidt over 16 hektar. Og jeg tror, at jeg kommer til at bruge en tankfuld mere om i sprøjten. Der er 1300 liter i, det kan vi se nede i højre hjørne. Og jeg tror, at jeg skal op på omkring 2600 liter i alt for at få hele marken gødet. Nu skal jeg lige se, der er noget med, der er noget trekantværk heroppe. Som jeg tror, hvis jeg bare kører op langs med hegnet herover, så prøver at sætte GPS'en til derovre. Så må det jo egentlig være den måde, vi skal køre på. Så den sidste gang, jeg gødede den mark her, der har jeg jo lånt en voldsom stor sprøjte af Niels Hansson. Den har han ikke mere. Den solgte vi jo, da vi lige skulle se, om vi ikke lige kunne få ham sådan nogenlunde på fod igen. Så nu er den her klappet ud, og så må vi lige se marken. Den drejer en lille, den drejer meget derop. Den bliver måske en lille smule svær at gøde, men vi prøver, og så sætter vi lige en GPS, når vi lige kommer herhen og kører lidt liv. Det kan godt være, at jeg lige skal hæve den en lille smule sprøjten. Der, hvis vi kører herop af. Og så er min plan at tage forager til sidst, så jeg ikke får traktor smurt ind i flydende gødning og alverdens ting og sager. Det vil jeg prøve. Ellers så normalvis, så kører jeg jo altid lige en omgang til at starte med, og så begynder jeg at køre frem og tilbage. Men i dag, der kører jeg herop, og så her, hvor marken den knækker, der starter jeg med at lave forager til allersidst. Så det bliver lidt spændende at se, hvor meget der egentlig får, og hvor meget der ikke får. Fordi jeg skal jo gerne så langt ud til hækken, at vi ikke får en masse små trekanter til allersidst, som ikke er blevet gødet. Og det kan godt blive en lille smule svært heroppe af, når man kører med de her GPS. Lige at vurdere, hvornår er det egentlig, jeg skal stoppe. Fordi nu er jeg nødt til egentlig bare at køre lige ud. Og så holde øje med højre side af sprøjten derude og vurdere, at cirka derude kan jeg godt nå ud, når jeg kommer op anden gang. Så skal jeg bakke her ned og have GPS'en sat til. Jeg er nok nødt til at tænde den nu, for ikke at... Sådan, jeg tror, når jeg lige har kørt nogle gange frem og tilbage, så tror jeg måske, at jeg lige er ved at have den. Og så kommer det til at give rigtig meget, det her. Sidste gang, vi sprøjtede den mark her, der fik vi jo vældig, vældig meget ud af det. Mange, mange tusind. Ja, nærmest mange 100.000. Jeg tror, vi fik 200.000 liter. Faktisk lidt mere end 200.000 liter, og det var jo til en værdi af lidt over 1.000 pund per 1.000 liter. Så den kommer til at give vældig meget. Og så må vi så bare leve med de her små pletter der. Og når jeg er færdig den mark her, så er planen, at jeg skal over og have fat i min vejtasker. Og har spændt skærebordet på, og har fundet en stor traktor og en stor vogn. Og så skal vi snart i gang med at høste, fordi jorden den er tør nok til at høste nu. Det var den ikke i formiddags i spillet. Der var den for våd, så derfor vurderer jeg, at vi sagtens kan køre over og begynde at høste nu. Når jeg er færdig med den mark her, hvis det ikke bliver alt for sent. Det håber jeg ikke, det bliver. Vi skulle gerne sådan nogenlunde i gang i god tid. Det her, det kommer til at gå vældig godt. Det kommer til at tage lang tid. Der er langt derovre. Men sådan er det. Men for ikke at snakke en hel masse om at få gødet den her store mark her, hvad jeg skal lave bagefter, det har vi jo ligesom. Det er marken op bag ved forhandleren, jeg har tænkt mig at køre op og høste først. Så vil jeg køre og sprøjte en lille smule selv, og så når jeg skal ned og hente mere gødning, så ses vi der. Thank you.
Så fik vi tømt sprøjten for anden gang. Det var så ikke lige fuld anden gang. Der var kun lige 400 et eller andet liter i. Hvilket ikke var ret meget. Men jeg tænkte, nu lad jeg lige bruge det sidste, inden jeg kører hen og henter en ny. Hvis jeg ikke havde brugt det nu, så tror jeg måske bare, at jeg har kørt op med den nye. Og så havde jeg jo to halvtomme tanke. Det får jeg nok alligevel. Når jeg får tømt en lille smule over i... Så ved jeg ikke, om jeg lige kan få det hele pumpet tilbage igen. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Men så laver vi bare lige en dunk mere. Men nu tager vi lige den her og kører om og ser, om forhandleren han ikke har 2.000 liter. Jeg tror, der er 2.000 liter i. Om han ikke lige har det stående, vi kan få med hjem med det samme på den her. Og så vidt jeg lige husker, så skulle jeg ikke bruge en vægt bagpå. Det skulle jeg jo ikke til at tage den ned over fra pallereolen af derovre. Men det er fint, at man skal bruge så meget, at vi egentlig havde en, fordi så skal vi jo ikke give helt vildt meget. Jo, vi skal give det samme, men vi sparer der at købe to. Så skal vi nøjes med at købe en, og så har vi endda noget i overskud. Så måske tror jeg, jeg vil bruge over på min græsmark over, når jeg har fået den ordnet. Og der er jo to muligheder at gøre det på. Det er enten så kan jeg prøve at sælge det som græs til installering til at vrap på en eller anden måde. Eller så kan jeg sprede det igen, hvis det ikke lykkes, og så lave det op til hø, og så presse det til piller og køre det op på fabrikken. Og lige hvad det bliver af det, det ved jeg ikke endnu. Der er de to muligheder. Et eller andet sted, så burde jeg måske lave det om til piller, så vi også ligesom får brugt pillefabrikken. Men jeg ved, Niels Hans, han har været rigtig godt i gang med at slå græs, så der er masser af græs over ham til at lave om til piller. Nå, jeg går ind og taler med forhandleren. De har fundet en frem, men jeg har sat og snakket. 3200 kostede den. Det var nok normal prisen på 2000 liter. Så skal vi lige se, om jeg ikke lige kan få den på her. Ja, man kan godt mærke, at man lige får 2000 liter ud og hænge ud foran. Nu er nødt til at tippe en lille smule bagover, for ellers så lige snart jeg tager farten af, så vil den kure af min gafler. Fordi det er utrolig glat at have paller stående på til synlagene, selvom der er 2000 liter på. Og den kører hjem, og så kører jeg selvfølgelig lige om til, i stedet for at pakke sprøjten sammen længere til. Det går jeg op i den anden ende, fordi der var den jo ved at være tom, og kunne ikke nå ned igen. Men nu kører jeg om med traktoren her, og så sætter jeg mig op og lige får det pumpet over, mens sprøjten den er foldet ud. Der er ingen grund til at klappe den sammen, og så køre 50 meter hen i gårdspladsen for at ordne det. Jeg vil lige skal køre over til traktoren med det samme. Så det har jeg jo tænkt mig at gøre. Så fylder jeg sprøjten op med de 1300 liter, der kan være. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal bruge. Jeg tror selvfølgelig ikke, det bliver 1300 liter. Vi har brugt 1701 eller andet. Og jeg vil gætte på, at vi skal bruge... Ja, det bliver måske endda 1700 mere. Så det kan godt være, at vi får brugt næsten det hele af den her. Og så en hurtig regn, så er der... Der er 16,5 hektar. Det er jo nok lidt svært at regne ud. Sådan lige i hovedet. Hvis vi skal have 200 liter per hektar, så må det jo i 16,5 og 16,5. Det er 3300, vi har brugt 17. Så hvis jeg fylder... Ja, 1300, så kan jeg selvfølgelig ikke fylde mere i. Men så tror jeg stort set, at vi får brugt hele den palle heroppe, hvis jeg ikke regner helt forkert. Den sætter vi der, og så slukker vi den selvfølgelig lige. Og så må vi lige have den pumpet over igen. Det går ret stærkt. Jeg kan ikke blive fyldt op åbenbart. Der kan kun være 1300 liter. Jeg kan ikke forstå, at den står til 1400 så. Det er jo lige meget, om jeg kan forstå, hvad den står til. Nu skal vi have den her tank fuldt brugt, og så skal vi jo nok have en 400 liter mere i. Vil jeg tro. Selvom marken ser ikke ret stor ud mere. Nej, det var nok ikke lige derhen, vi skulle hen. Vi skulle nok lidt herhen af. Og så holde der. Så kan vi lige vente med at starte den, indtil vi er herude. Sådan der. Så starter vi den, og så får jeg lige brugt den her tanke, og så må vi se, om vi skal have den fyldt igen. Så det vil jeg selvfølgelig lige gøre i en fart.
så er jeg færdig. Og jeg skulle jo selvfølgelig ned og have fyldt noget i sprøjten igen. Og den valgte jeg jo egentlig bare lige at fylde op, fordi så har vi det hele samme lidt sted, og så kan jeg nøjes med én tankfuld. Der slukker vi sprøjten, og så har marken fået sidste lag gødning. Ikke sidste lag, men sidste applikation, kan man faktisk godt sige. Så nu skulle den gerne give så meget overskud, at jeg kommer til at fortryde, at der ikke står nogle større siloer herhenne på gården. Fordi jeg håber, at de her sojabønner her, de kommer til at give rigtig, rigtig meget. Nå, den traktor her, den er vi færdige med lige nu. Så den burde jeg jo egentlig køre ned og vaske og få tanket og sætte sprøjten ind. Den kunne jeg også lige vaske og sådan nogle ting. Den her, den tømmer vi bare lige her i en tank. Sådan der, og så skal jeg lige ud. Og så skal vi, det er jo faktisk lige der, den skal tømmes med. Jeg vil egentlig gerne lige have fundet en tank frem og have sat heromme, så det tror jeg lige, jeg gør. Så fik vi den læsset af, eller tømt, pumpet ud. Og så kan vi lige køre hen, og så kan vi lige vaske det hele, og så kører jeg over og tanker. Og hvis jeg har noget AdBlue, det må jeg have stående et eller andet sted, så tror jeg lige, at jeg fylder det på også, som tak for lån. Men jeg afleverer ikke traktoren nu. Nu har jeg lige nogle andre vigtige opgaver, jeg skal have lavet. Jeg ved, Niels Hansen, han mangler den ikke lige nu, fordi lige nu, der kører han faktisk og bruger mig tasker som det ene maskine, og så bruger han den store færgusen, han har, som den anden til at ligge og køre frem med. Fordi han er nemlig begyndt at høste. Det skulle vi også gerne til, inden ret længe. Men ikke det der, det er bare vældig flot. Og så kan vi lige køre hen og få noget, fyldt noget dieselolie på. Så skal jeg lige se det AdBlue. Det har stået deroppe, det gør det ikke mere. Jeg tror, det står hernede i skuret her. Åh, det gør det nok. Jeg har nok ikke mere. Sådan der. Så får vi lige den fyldt. Jamen, der kan være meget i den. Den er ikke brugt så meget ved at sprøjte. Det har den altså ikke. Men det er jo heller ikke verdens hårdeste arbejde. Den skal selvfølgelig lige trække PTO'en rundt, så pumpen den kører på sprøjten. Og så skal den nærmest kun trække sig selv. Det er ikke alverden, den behøver at arbejde for det. Nu skal jeg lige se det AdBlue. Det mener jeg altså, at jeg havde stående en dunk af lige der. Det havde jeg så ikke, og det har jeg heller ikke der. Nå, det er egentlig også lige meget. Jeg vender lige, og så kører jeg over på den anden side. Så sætter jeg den lige ind derovre. Sprøjten, den kommer bare til at stå i vejen herovre, fordi de her to vogne her, dem kommer vi jo til at skal bruge jævnligt. Og havn og slåmaskinen kommer vi også til at skal bruge igen, er jeg sikker på. Men sprøjten, den kan jeg ikke lige se, hvornår vi skal få brug for, så den sætter vi herned. Lige herinde, for jeg burde faktisk have noget AdBlue stående hernede af alt det andet her. Det har jeg så heldigvis ikke, eller ikke heldigvis, det har jeg så tilfældigvis ikke, hedder det. Jeg er ikke heldigvis, når jeg skal bruge det. Sådan der. Jeg venter med at købe en dunk, til jeg kommer alligevel op forbi forhandleren der på et tidspunkt, og så køber jeg mig lige en dunk af det. Nu skal jeg have fat i vores glas, og så skal jeg... Der kom Niels Hansen. Med ordentligt læs korn. Det gør han. Kan jeg nok vide, om han skal herind? Det skal han. Åh, jeg tror, han skal op og sælge korn. Han skal der ned bagved. Han skal ned i høst hernede bagved. Det tror jeg, han skal. Kører han ikke derned? Det gør han lige nøjagtigt. Så må vi også hellere komme i gang med det høsten. Og den her traktor kunne også godt trænge til noget AdBlue og noget brændstof om ikke så længe. Og så måske også lige en service. Bare heller ikke så længe, inden den får brug for. Den sætter vi på der. Så må vi lige udenom det elskab der, som jeg skulle have haft flyttet for lang, lang til siden. Det har jeg ikke fået gjort nu, men det kan vi da heldigvis nå. Så. Den her, den drøner jeg jo selvfølgelig op og sætter op på marken, så den er klar. Og så må jeg jo gå hele vejen hjem. Efter majtaskeren. Den skulle jo være klappet og klar. Jeg mener, at vi gjorde det hele klar sidste år. Så det er bare lige at køre op og sætte skærebordet på, og så gå i gang. Så det håber jeg stadigvæk, at det er rigtigt.
Og nu kommer man lige til at kigge ned på timetælleren på den her traktor. Den har faktisk kørt 21 timer. Det er en del, synes jeg. Ikke i forhold til rigtige traktortimer, men i forhold til et spil, og man har 3-4 forskellige traktorer at køre i, så synes jeg 21 timer, det er rigtig mange. Så op forbi forhandleren. Og gå ind og hente en dunk AdBlue på vej hjem, det har jeg ikke lyst til, fordi så blev min arm jo bare rigtig lange. Og hvis jeg glemmer at bytte, så er den ene arm pludselig længere end den anden. Og det går også. Ej, det er den ikke, det er jo bare gas, det ved jeg godt. Men egentlig bare for at fortælle, at den er rigtig, rigtig tung sådan dunk at gå med, hvis den er fuld. Jeg har prøvet at gå og slæbe sådan 25 liters dunk. Det holdt jeg ikke til i ret mange sekunder. Så blev jeg træt og var nødt til at bytte arm. Så jeg ved godt, hvordan det er at slæbe rundt på. Så ind over den markvej her, vi deler med naboen, som... Er det ikke kartofler, han har det altid? Det synes jeg, det er. Jeg synes kun, der plejer at være kartofler heroppe. Eller bare mig, der tager fejl. Det kan godt være, at der også har været noget andet, men jeg synes bare, at der gror heller ikke noget herude i kanten. Det er egentlig underligt, der ikke lige gør det, når han egentlig har kørt herude. Nå, hvor skal vi vælge at sætte den her? For jeg mener, at den her marker, den er jo pløjet helt ud til kanten. Så jeg kan ikke komme ind på marken. Jeg kan jo lige sætte den her. Hvis jeg nu sætter den helt op ad hækken. Nej, det kan være lige mig, fordi det er jo ikke engang sikkert, at jeg kan køre en hel omgang. Så, og det her, det er lige nøjagtigt klar. Det er gødet 100%. Så det skulle gerne give en hel masse. Og hvad er den mark her? Den er høstet, det passer jo rigtig godt, fordi så kan jeg jo bare rende ned tværs over den, for at komme ned og hente vores majtasker. Hvor er Niels Anton? Man kan faktisk se ham helt derovre i det fjerne. Jeg tror, det er majtaskeren. Nej, det er hans vogn, der holder derovre. Så han er jo nok allerede løbet. Nej, det kan være, at han har taget sin bil hjem. Det har måske egentlig været smart, han har gjort det. Det ved jeg ikke, om han har. Må det ikke, han har. Vi kan se bilen et eller andet sted herfra. Nå, det kan ikke betale sig at rende og kigge efter. Det finder vi ud af, når vi kommer derned. Nu drøjer jeg hjem, så får jeg lige fat i Klasen, og så får jeg lige sat skærbordsvogn på, og så må vi op og se, om vi ikke kan få høstet en lille smule af det havre, der var deroppe. Var det ikke havre, der var deroppe? Det mener jeg, det var. Så fik jeg tanket, og jeg kører ind forbi forhandleren og køber en af de store dunke AdBlue og spørger ham ad, om den ikke lige må stå dernede, fordi så kan jeg jo lige køre ned forbi med Klasen og få noget fyldt på den også, når jeg alligevel er ude at køre. Det vil sige, når jeg har fået fyldt min vogn og skal hjem med det. Men nu er det i hvert fald tanket. Der er så ikke lige blevet lavet service på den, men så meget service kræver den egentlig heller ikke. Sådan der. 15:49 er klokken, lige nøjagtigt. Så der er jo stadigvæk lidt tid, inden dukken den falder, hvis den falder. Det er ikke sikkert, den gør det. Nogle gange, så kører vi jo bare videre. Men det er jeg ikke lige helt sikker på, at vi lige gør her første gang, fordi vi har jo rimelig med tid til at få høstet det hele, men jeg synes, nu skal vi i gang. Og så, når jeg er færdig med at høste senere, så skal jeg lige prøve at ringe rundt om... Om jeg kan komme af med det der for en bedre pris, end jeg kan presse det til piller. Jeg har en rigtig god idé om, hvad jeg lige kan få for det, hvis det bliver til piller. Og hvis jeg kan få lidt mere andre steder, så er jeg jo selvfølgelig tilbøjelig til at gøre det. Så ind her for anden gang i dag. Sådan, vi kan egentlig bare holde her. Så kan han da se, at vi kommer. Der må være en tank et eller andet sted med et blåt låg. Formentlig. Det er ikke sikkert, man kan se den her udefra. Men jeg vil måske påstå, at det er herom et eller andet sted. Men jeg kan lige prøve at sætte den om på den anden side og se, om vi ikke kan få fyldt noget i. Jeg skulle lige sige, at jeg kan ikke engang løfte 50 kilo, men det gik. Vi prøver at sætte den der. Sådan der, så kom der lige 50 liter i. Jeg skal ind og have en dunk mere. Det havde jeg faktisk ikke lige forventet. Så fylder vi lige det sidste på. Det kom der 9900, står der. Så den kan vi egentlig bare sætte herovre. Det måtte vi egentlig gerne.
Håber ikke, den er alt for synlig ude for vejen. Det er den jo nok. Men må ikke, den bliver stående, for handleren han har det åbent hele dagen. Så det kunne jo være, at vi er nødt til lige at køre herned forbi. Senere. Med Klasen og så lige få brugt det sidste. Men den skulle have meget faktisk. Det har jeg ikke lige forventet, at der kunne være så meget i tanken. Men det kunne der så. For der var ikke, hvad var det, ned på 39%. Så der kan nok være et par hundrede liter af det i. Men det skal der selvfølgelig også være, når du skal blandes med en tank fuld diesel, der også er rigtig mange liter i. Skal ikke noget ved, at vi lige kører lidt ud på hans mark, fordi vi kan jo ikke rigtig være andre steder lige nu. Så det er godt at have et godt forhold til sine naboer, fordi ellers så var det jo ikke lige sikkert, at den var gået. Man hører jo tit om nogle steder, hvor folk de er rivende uenige om mange ting, og så går det ikke, man bare lige kører ind på naboens grund. Sådan der. Så mangler jeg bedst bare lige at komme ud og få sat PTO på. Og det gør jeg lige inden jeg sætter den ned her. Sådan der. Slanger og PTO. Så må vi prøve at lige at få den foldet ud selvfølgelig. Det skal et der. Så er jeg spændt på, hvad det her det kommer til at give. Det kommer til at give vældig meget, tror jeg. 200 liter har den allerede, og vi har faktisk kun måske kørt 20 meter. Så det er dejligt, at vi kan få en masse afgrøde. Men det er, når markerne de bliver pløjet og kalket, som de skal, så og gødet ikke mindst. Det er faktisk nok noget af det vigtigste. Så giver det jo rigtig meget, men om jeg lige får en fuld tank, inden jeg er rundt, det tør jeg nu ikke lige at satse på. Der kan være rimelig meget i tanken. Men det er lige meget, jeg læser nu af alligevel, når jeg kommer rundt den enkelte gang. For at være sikker på, at jeg ikke holder halvvejs hernede, så skal jeg jo til at løbe hjem efter traktoren. Det nemmeste er jo egentlig bare lige at sætte traktoren op af, hvor man lige har kørt. Og så kan den egentlig bare blive stående der lidt. Så kan jeg jo tage mig i taskerne, så kan jeg køre over og læse af hver gang. Og så kan jeg flytte traktoren længere og længere på, eller vognen tættere og tættere på, hver gang jeg har ned læsten af, fordi vi skulle gerne have vognen fyldt. Men om vi får det, det får vi jo at se. Der kan jo være, der kan være rigtig mange liter i den vogn, der er, det ved jeg. Men hvor mange, det kan jeg jo så selvfølgelig ikke huske. 53.000 liter måske. Men det er om mig et. Det er alligevel nogen tankfuld fra majetaskeren af. Og så hjem og have det i siloen, og så lige pludselig, så er der nogen, der vil give rigtig meget for det, og så er det bare med at få det solgt i en par. Men det går da også egentlig ret hurtigt. Og nu snitter jeg lige yder omgangen, og hvis jeg lige husker det, så laver jeg lige et par skarter ind af, som jeg vælger at presse. Så vi har lidt ekstra halm til grisene, hvis vi skulle gå hen og få brugt det hele. Så er det rart nok hen over vinteren og have, så vi kan få dem strøet, så de ikke ligger og fryser om natten, så de har noget tørt og varmt. Men der har vi, nu er vi stort set halvfærdige med den her omgang, og vi har 6.000 liter, det er 12.000 liter på sådan en omgang. Det er vist godt. Taget betragtning af, at det er havre, og det plejer ikke at give så meget, som bygger hvede. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad det er, at bygger hvede, der giver mest. Jeg tror måske, det er hvede, man får mest ud af. Men jeg kan ikke huske det. Men det er cirka det samme. Der står en lille smule ukrudt herinde. Det gør så selvfølgelig, at kornet ikke er helt så rent, som det måske burde være. Men at køre hele marken over med ukrudtsmiddel for de par strå, der er, det synes jeg nok lige, jeg vil. Bare jeg kan komme ordentligt ind under træerne og få det hele med der. Så måske ikke have sået helt ind under træerne. Så det er egentlig lidt min egen skyld, hvis det ikke
kunne lykkes at få det hele med. Hvor meget jeg har hjemme i siloen allerede af det her, det ved jeg ikke. Og selvfølgelig, hvis der er nogen, der vil give en hel masse for det med det samme, så kan det være, at jeg bare kører direkte ned og sælger det. Men det er jeg ikke helt sikker på, fordi det er ikke lige her i højsæsonerne, priserne er allerbedst på de her ting. Det er jo som regel, når der ikke er rabat på lager, så er det jo, at man får mest. Så det kunne godt være, at jeg bare skulle vente til vinter, hvor man ikke sådan lige umiddelbart kan få fat i havre ude på marken i hvert fald. Og så er der priserne nok rimelig høje. Så det bliver jo lidt, og jeg har jo stadigvæk de der visne pletter der, som jeg ikke lige ved, hvad jeg skal gøre ved, men det er også lige meget. De par 100 liter, dem går vi nok ikke falit over at komme til at mangle, fordi så er jeg i hvert fald gået et eller andet forkert et eller andet sted, hvis det lige netop er det. Så skal vi lige have den hævet her. Der er måske lige skarp nok til, at jeg lige synes, jeg ville kunne dreje den rundt. Grunden til, at jeg ikke vil presse forærende, det er to grunde. Og den ene, den største grund er nok, at vi får slet ikke brug for så mange baller hen over vinteren. Og så det andet er, at så kommer jeg bare til at ligge og køre i... Så har jeg baller liggende rundt, som ligger i vejen for mig, når jeg skal presse og alt muligt. Det synes jeg ikke er vel. Så derfor snitter jeg lige de første, og så kan vi lige køre et par strenge frem og tilbage. Men jeg tror måske lige at køre en gang mere i foråret, for lige at være helt sikker på, at jeg har plads nok til at vende rundt. Fordi så kan jeg køre med GPS'en, og GPS'en og mig i taskerne, det er jo ikke... Og så lige mig, det er jo ikke lige... den bedste cocktail, for hvis man skal undgå at lave alt for mange helligdage i hvert fald. Så når jeg nu kommer herhen, så kan jeg jo egentlig bare lige stikke sneglen hen over hækken og så op i vognen, tror jeg. Det var egentlig min plan, selvom jeg tænkte, nej, den blev nok fuld inden jeg når rundt. Det gør den så ikke helt. Men min plan var at holde sig tæt på, at det egentlig kunne lade sig gøre. Og det er jeg lidt spændt på, om den gør. Det får vi se. Ikke lige, jeg er nok nødt til at vente indtil jeg kommer hen forbi det træ, der med at køre sneglen ud. Fordi ellers så har vi jo nok balladen. Enten så vælter der træ, eller så bøjer vi en snegl. Og ellers så sker begge dele. Og kollisionen rundt på marken, kan jeg jo se, det er jo ikke til lige helt at stole på, hvordan det lige ser ud med det. I nogle steder er der kollisioner, og andre steder er der ikke. Så får vi i hvert fald lige læsset det her af. Det går også rimelig hurtigt. Så det var da de første 14-15.000 liter. Af dejlig havre til, vi kan få dejlig havregryn til morgenmad. Så holder traktoren jo egentlig helt perfekt. Holder ikke i vejen eller nogen som helst ting. Den må gerne tømme lidt hurtigere. Det kan den ikke. Jeg tror egentlig det her, det er nok ret hurtigt i forhold til, hvad den egentlig rigtig vil kunne præstere i aflæsningstempo. Sådan, det var første omgang. Så vil jeg gerne lige hæve skærebordet. Det er så ikke helt enig om, hvornår den skal det. Og så en omgang mere. Eller en gang mere i foråret. Så har jeg rigeligt med plads at vende på, håber jeg. Det burde jeg have. Men to omgange i foråret er faktisk heller ikke helt unormalt. Jeg mener måske, det er det. Jeg tror måske, at nogle gange så kører man tre, men det er jo nok med noget smallere skærebord. Og så er det ikke, fordi majtaskerne ikke kan vende, for det kan den selvfølgelig godt med et smalt skærebord, men det er nok mere sådan, at dem, der kommer med presser og river og alt muligt, de også har en chance for ikke at knække kardanger og alverdens ting, så er helt rundt i 90 grader, som de absolut ikke har godt af. Jeg tror, vi får vognen fyldt et par gange hernede. Det er en rimelig stor mark, selvom den ikke ser så frygtelig stor ud. Så er der faktisk meget på den. Sådan er utroligt bakket. Nu kører vi den vej, hvor den ikke er så frygtelig stejl. Det gør vi ikke lige nu, der kører vi jo ned ad det stejleste. Altså stejleste er nok over ved hækken derovre. Men ellers så er den ekstra stejl på den anden led.
runde mere. Så kan vi snart få klippet den mark her. Så nåede jeg en omgang med, og jeg fik lige nøjagtigt sat GPS'en på, og det passer jo lige ned i det hjørne her, som var min plan. Ikke at det skulle passe ned i hjørnet, det er bare helt tilfældigt, at det lige passer, men at min plan var, at jeg skulle lave en lige stribe herovre. Så skal vi lige have læsset af igen. Sådan der. Så kan vi lige hoppe over og se, hvor meget vi har fået indtil nu. Vi har fået rigtig, rigtig meget. Den er faktisk 50% fuld. Så der kan nok være 48.000 i den vogn. Vi når ikke at høste med i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.